Dette hus ligger på Stevns, der er kendt for sin flotte og unikke natur. Og alligevel er der kun 20 minutter til Køge og 50 minutter til Rådhuspladsen. Indenfor er der en forstue med trappe til første sal. Vinkelstuen er med parketgulv, og der er gulvvarme i hele stueplan. Huset har et super dejligt HTH-køkken. Køkkenalrummet er tilbygget i 2003 og har et stort glasparti mod haven. I stueetagen er der også et stort badeværelse fra 2006 med HTH-elementer og bruser. I 2003 er hele første salen renoveret, så der nu er en stor repo med plads til aktiviteter, plus 3 rigtig gode værelser. Her er masser af luft, god udsigt og en have, hvor stort set alle aktiviteter kan udfoldes. Dertil et stort areal fyldt med grantræer.